Ja, men god formiddag her den 13. december 2024. 38 dage før, at det er planlagt, at Donald Trump skal indsættes som præsident i USA. Og nu siger jeg, at det er planlagt, fordi vi er i en verden, hvor 38 dage føles som virkelig, virkelig lang tid. Og hvor at man ligesom fornemmer, at de nuværende kræfter, der styrer verden, der styrer Biden-administrationen, det vil nok være at trække den for meget at sige, at det er Joe Biden. Der er ingen, der rigtig ved, hvad han laver, eller hvad han ved, eller hvor meget han er med i beslutningsprocessen. Men det er jo ikke sådan, der ikke bliver truffet beslutninger. Der er blevet truffet en beslutning om, at nu skulle man ligesom lave det sidste skub for at vælte regimet i Syrien, sørge for, at man kunne bringe det, man nu kalder HTS til magten, eller til en del af magten i hvert fald, som er igen ham her, Al-Jani. Hvad er han egentlig? Jamen han er tidligere islamisk stat, han er den tidligere leder af Al-Nusra i Syrien. Det her er de direkte efterfølgere til dem, der stod bag terrorangrebet den 11. september 2001 i USA. Det her er dem, som har hugget hovedet, og han personligt er kendt for at hugge hovedet af folk for at lave de mest makabre, bestialske ting. En ideologi, som siger, at sekulære stater er til skraldespanden. Vi skal have ekstrem religiøs wahhabisme, salafisme, og alle, der ikke tror det rigtige, og det som er defineret af os, jamen dem kan man gøre hvad som helst ved. Og samtidig med det, så vi også, har vi lige set, et nyt angreb fra Ukrains side officielt, men i virkeligheden fra USA's side. Et angreb med ATACMS-missiler ind i Rusland, som igen overskrider den røde linje, som Rusland klart har trukket op og sagt, vi ved, at når man angriber med ATACMS-missiler og lignende, så kan det kun ske ved direkte amerikansk involvering. Det er USA, som har satellitdata, det er USA, som indprogrammerer det her i missilerne. De vil ikke kunne blive affyret, medmindre USA var involveret. Og dermed så er det en amerikansk beslutning om, vi angriber Rusland. Og det er det, man kalder krig. Og man skal huske på, at første gang man gjorde det, så udmøntede det sig i, at så sad man i Vesten. Hvad vil Putin nu gøre? Får vi nu atomkrig? Lad os nu se, hvor er det spændende. Det kommer han jo ikke til at gøre alligevel. Rusland bluffer. Og det svaret fra russisk side blev så det her angreb med et helt nyt mellemdistancemissil Oreshnik, som ramte med en hastighed på 10 gange lydens hastighed, Mach 10, i Dnepro, og simpelthen jævnede en underjordisk militærproduktionsfacilitet med jorden. Ligesom som et signal om, at ja, vi tøver med at bruge atomvåben, for vi har virkelig ikke lyst til at gøre det, for så ved vi, så bliver det til atomkrig. Så er det menneskehedens udslettelse. Vi er tvunget til at gøre noget. Så nu har vi brugt det sidste stykke tid på, at efter at USA jo trådte ud af aftalen om at begrænse de her mellemdistancemissiler, det var faktisk Trump, der gjorde det, da han var præsident sidst. Og så har vi derfor været nede i skrivebordsskufferne og fundet tingene frem og gjort det sidste stykke arbejde klart. Og nu har vi så missiler som mellemdistancemissiler, som kunne udstyres med atomvåben, men som også kan bruges med konventionelle våben. Og som fordi, at de flyver med 10 gange lydens hastighed, har en enorm destruktiv kraft. Det modsvarer at lade som når en meteor rammer jordens overflade og kan
medføre rigtig stor skade, alt efter hvor stor den her meteor er. Simpelthen på grund af den enorme hastighed, den kommer med. Så man lavede ligesom en demonstration og sagde, at det her er ligesom en afprøvning af det her nye system, og det virkede efter hensigten. Det er enormt destruktivt. Det var et enkelt missil med 36 sprænghoveder. Man kan jo så forestille sig, hvis man bruger flere på én gang, hvad effekten så kan være. Og vi har også andre ting, som vi lige nu overvejer at skulle afprøve. Så lad være med at fortsætte med at overskride disse røde linjer. Det førte så til, at man fra vestlig side åbenbart lige skulle sunde sig lidt oven på det. Der var også direkte telefonsamtale mellem Gerasimov, den russiske militære leder, og den amerikanske leder, Brown tror jeg han hedder. Og så har man ellers i 2 uger, så har der været stilhed omkring det her. Og nu er man så i gang igen. Og alle venter nu, hvad bliver svaret fra Ruslands side. Problemet er, hvis Rusland ikke svarer hårdt igen, så vil man i Vesten sige, jamen se, de bluffer bare, de kan ikke noget, de ved ikke noget, de er svage, og derfor så gælder det bare om at træde på speederen og gøre endnu mere. Og modsat selvfølgelig, hvis Rusland bare giver den fuld gas og kaster et par atombomber, jamen så er vi måske allerede derhenne, hvor at der kun er, 36 timer, ja, så meget er det ikke, hvor der måske er et par timer igen, før hele jorden er udryddet i den her atomkrig. Så det er enormt farligt, og igen, de her ting, man laver, som det her, man så i Syrien, har jo enorme konsekvenser. Det her er at sætte verden i brand. Det er det, man skal forstå. Ja, så kan vi have folk, der jubler på gaden. Assad er forbi, Assad er væk. Og man skal huske på, at den her plan om at fjerne Assad, det er ikke noget, der blev at fjerne Syrien, var ikke en plan, der blev skabt i går. Wesley Clark, den tidligere militære leder for NATO, tror jeg, han var en overgang. Han har jo skrevet om, hvorledes at han i 2001, jeg tror det var lige efter angrebet på World Trade Center og 11. september, så var der en, der kom ind og snakkede med ham, en fra et eller andet, og sagde, nå, men har du hørt om de nye planer? Og han sagde, hvilke planer? Den her planer om at lave regimeskifte i 7 lande på 5 år. Hvad snakker du om, sagde han. Er det noget, der findes? Ja. Der er en liste. Det er Irak, Syrien, Libanon, Libyen, Somalien, Sudan, Iran. Inden for 5 år, så har vi lavet regimeskifte i alle sammen. Alle de her lande. Og så har vi et helt nyt Mellemøsten. Og det her var i 2001. Det var ikke en plan, der blev født i 2001. Jeg tror, jeg har hørt nogle af dem her, der har forstand på det, snakke om, at det her var en plan fra Netanyahu fra 1997. Og nu står vi så der, hvor at så dem, der har fulgt med det her med Syrien, vil jo vide, det var så dengang, faktisk var planen oprindeligt, at man skulle begynde med at lave regimeskifte i Syrien, ikke i Irak. Men fordi der allerede var vedtaget en lov i USA, i kongressen med præsident Clintons underskrift, der sagde, at USA's politik er at lave regimeskifte i Irak. Så begyndte man med Irak, for der havde man jo ligesom et eller andet legalt grundlag for at gøre det. Så man skiftede i stedet for at tage Syrien først, tog man så Irak først, og så blev det så lidt langhåret, det gik ikke så hurtigt, som man havde regnet med, osv. Og så faldt brikkerne i en anden rækkefølge. Men hvor man så i 2011 sagde, nu er det tid, nu laver vi det store skub, nu får vi Assad væltet. Og dem, der kan huske det, vil vide, pludselig var alle medierne fyldt af overgreb, diktator, Bashar al-Assad, nu gælder det om at gøre noget. Den
alle de arabiske venner til USA, Saudi-Arabien, Katar og Forenede Arabiske Emirater, alle sammen havde doneret enorme pengesummer. Assad i Syrien blev smidt ud af den arabiske liga, og så tænkte man så i løbet af kort tid, så vil vi have lavet det regimeskifte i Syrien, og fordi at dengang Iran på den ene side, og Iran, kan man sige, Rusland og Hezbollah fra Libanon hjalp til, så lykkedes det faktisk at afvæbne denne revolution, som var folk, som fik våben fra Libyen, efter man havde lavet kuppet i Libyen, væltet det hele, fået fjernet civilisationen, kan man sige, jamen så sørgede USA for at samle våben sammen i Benghazi, og så få dem sendt til Tyrkiet, hvor de så blev givet i hænderne på alle de her, mange af dem de samme oprørere, som så rejste derover til Tyrkiet, og som så skulle indsættes for at lave det her regimeskifte i Syrien. Og på grund af interventionen fra Iran, Hezbollah fra Libanon og Rusland, så lykkedes det ikke at gøre det. Men nu, efter at man har haft en lang årrække med en frygtelig udmagning af Syrien, USA har besat sammen med nogle kurdiske militære oliefelterne og landbrugsproduktionen i Syrien, der ligger i det nordøstlige Syrien, således at de indtægter og den gavn af korn og olie ikke kunne komme resten af Syrien til gavn, og virkelig drakoniske økonomiske sanktioner, de her Cæsar-sanktioner fra USA, men så har man sørget for, at Syrien simpelthen var blevet fattigt som kirkerotter. Og så har man så gået ind den her gang med masser af også givet penge og så videre, købt folk og så videre, så gik det her, da det først kom i gang, meget hurtigt. Hæren trak sig simpelthen. Generalerne, de var købt og betalt, så de gav soldaterne ordre på at trække sig tilbage, og så kunne selv, om Rusland måske gerne ville, Iran gerne ville hjælpe med at stabilisere det her, undgå at man fik et kalifat i Syrien, så at sige, fordi det vil have ubehagelige konsekvenser for hele verden. Det kunne man simpelthen ikke, for der var ikke noget at kæmpe med. Og så står vi så nu, hvor vi står. Og så har man så begyndt en enorm rebranding af ham her, Al-Jalani, at sige, ja, men det, jo, han var jo godt nok islamisk stat, han har godt nok hugget hovedet af folk, men man havde så en kvindelig journalist fra CNN, som så sød og interviewede ham og se, han er velbarberet nu, han er en civiliseret mand, han har ikke voldtaget hende under samtalen, så det er jo nok fint nok, ikke? Og så kører man ellers den her rensningsproces. Altså man skal huske på, at stadigvæk den dag i dag, altså HTS, som er det de kalder sig nu, før var det jo så Al-Nusra, før var det Islamisk Stat, de er klassificeret som en terrororganisation, ikke bare af USA, det er der jo mange der er, men af hele FN. At det her er simpelthen en plage for menneskeheden, som ingen må have noget at gøre med, fordi hvis det først det er at slippe, ikke bare give fanden lillefingeren, det her er noget, der er endnu værre næsten. Og nu forsøger, og derfor så har USA også en dusør på $10 million, hvis man kan hjælpe med at få Al-Jalani under amerikansk kontrol, således han kan sættes for en dommer for alle de forbrydelser, han har lavet på med det ene og det andet. Og samtidig med det, så har vi alle de her eksperter i det her folk, der har arbejdet for CIA og alle de andre organisationer, som kan sidde og fortælle os. Ja, det her sker, fordi at USA har finansieret og trænet sammen med Tyrkiet HTS til at kunne lave det her kup. At det her selve den sidste ting, man lige lavede her, var åbenbart med 15.000 tyrkiske specialtropper, 3.500 andre mere normale tyrkiske tropper, som gik ind, og så var der så en 20-25.000 af de her HTS-folk, der var med, og så vandrede man først til Aleppo,
Og når man ikke mødte nogen modstand der, tog man næste by og næste by og næste by, og inden for 48 timer stod man så i Damaskus og havde taget hele kystregionen af Syrien. Faktisk uden modstand. Men igen, hvor kommer det her fra? HTS? Jamen det her ville jo ikke være sket, hvis det ikke var fordi CIA og MI5, amerikanske og britiske efterretningstjenester, havde udstyret og trænet de her folk. Faktisk fysisk militært trænet dem. Det kan også være, at israelerne i et eller andet omfang faktisk har været med til at træne dem. Så det her er vestens kup, og hvor at Erdogan i Tyrkiet har været en villig medspiller, fordi han har længe følt, at han har ligesom ideen om, at Tyrkiet i dag er en lidt afstumpet størrelse. Der var jo en gang, hvor man havde det osmanniske rige, hvor man ligesom reagerede hele Mellemøsten, og det vil man jo gerne tilbage til. Så han har også idéer om, at vi skal selvfølgelig have dele af Syrien. Og i de sidste mange år, altså siden man begyndte det her for alvor i 2011, jamen så finansierede og hjalp USA jo en kurdisk militia med at tage kontrollen i det nordøstlige Syrien, som så også Erdogan og Tyrkiet ser som et stort problem, fordi hvis Tyrkiet får deres egen stat der, så vil de også gerne have det i dele af Tyrkiet, som også er kurdisk. Hvad sagde jeg? Ja, altså kurderne, de her kurdiske militser, som befinder sig i det nordøstlige Syrien, og som også, man har PKK jo i Tyrkiet, som i mange år har de her kurdiske grupperinger ment, at de havde ret til selvstændighed for de kurdiske områder i Tyrkiet. Så man har alt det her, man har en rodebutik, men man har en rodebutik, hvor i lighed med, altså igen, nu har vi set alle de her folk, der har været ude og juble på gaden, ikke bare i Syrien er der jo nogle af dem, der har gjort det. Hvis der står en masse folk med maskingevær rundt om og skyder alle, som ikke har den rette mening, det kan jo også hjælpe lidt på jublen. Men også i København og andre steder, ikke? Ja, endelig diktatoren er faldet og så videre. Og det har vi jo set før. Det er jo det samme, vi så, da Saddam Hussein faldt i Libyen. Og ikke i Irak. Og når Gaddafi faldt i Libyen, der er så mange af dem, det er næsten umuligt at holde dem adskilt, ikke? Vi har set det her så mange gange før, og hvor står vi så nu? Hvor er Libyen i dag? Altså igen, og man skal huske på, inden man begyndte med den her regimeskiftepolitik, vis-à-vis Syrien fra vestlig side, under israelsk påskyndelse, men med amerikanske muskler, så var Syrien et velfungerende land. Det var et land, hvor at unge mænd og kvinder kunne få uddannelse, hvor du som kvinde gik rundt præcis som du gør i Danmark, du kunne klæde dig som du vil, du kunne blive ingeniør, du kunne det hele, man havde et velfungerende samfund. Folk havde et godt liv, samtidig med at man sørgede for, at den enorme kulturarv, som Syrien har på vegne af menneskeheden, blev taget vare på, og hele verden kunne have gavn af det. På nøjagtig samme måde, som vi siger, jamen nu, Libyen, jamen det var noget forfærdeligt noget. Libyen var også et relativt velfungerende land. Det kan godt være, at man ikke kunne lide Gaddafi. Det er jo så, hvad man mener. Men folk fik uddannelse. De oliemilliarder, der rullede ind til Libyen, blev faktisk i høj grad brugt på at skabe et velfungerende samfund til gavn for befolkningen. Og det samme var tilfældet langt hen ad vejen i Irak under Saddam Hussein. Ja, der var politiske fjender til regimet. Der er også ting, som vi ikke ville gøre i Danmark og så videre. Men du havde velfungerende samfund til gavn for langt størstedelen af befolkningen. Og alt det er blevet erstattet. Man kan sige, den her idé om en sekulær stat, det her idé om, at man har en stat, der er baseret på normale menneskelige principper. Hver gang det lykkedes for den her kabale, drevet af Israel, men
hvor musklerne kommer fra USA. Hver gang man har lavet et regimeskifte, så har man så erstattet det med, at det er rabiate, primitive, fundamentalistiske kræfter, som så tager over og lægger det hele i ruiner. Død og ødelæggelse. Og det, så kan man sige, jamen det er vel nok uheldigt, det går galt hver gang. Man vil det bedste, man vil gerne skabe demokrati, og så kikser det desværre. Sandheden er, at man har den her facade af, vi vil gerne skabe demokrati. Men det er ikke politikken. Politikken er det modsatte. Politikken er netop at sørge for, at de her arabiske stater, frem for alt i Israels nærområde, men også lidt længere ud i hele regionen, de skal lægges i ruiner, for så er de ikke nogen udfordring for Israel. Så kan Israel ligesom som USA's repræsentant, vil man så sige, som vestens repræsentant, der repræsenterer demokrati og menneskerettigheder og alle de gode ting, vi alle sammen kan lide, i det område, og ligesom sørge for, at det er det, der gælder. Men det er jo ikke, hvad der foregår. Det der er, det er, læg resten af verden i ruiner, således at vores venner, de kan leve det gode liv på alle andres bekostning. Og nogen vil så lidt kynisk sige, jamen at det her ikke sådan, det her er jo egentlig ikke en ny ting. Minder det her ikke lidt om noget, vi har set før? Er det her ikke essensen af 500 års kolonialisme? Er det ikke lidt den samme holdning? Så indimellem, så er der områder, hvor der er nogen, der kan have det lidt bedre. Altså lidt ligesom i USA, så sagde man så, at man har jo slaverne, men så har man også de her husslaver. Ikke? Niggers and house niggers. House niggers, det er sådan lidt mere, det er dem, der får lov til at være inde i huset. Man har så stor tillid til dem, at de til med, at de kan få lov at dække bord, de kan arbejde i køkkenet, de har knive og alt muligt, men man har så stor tillid til dem, de får lov til det. De har en særlig status, de har privilegier, som de andre slaver derude kun kan drømme om. Ikke? Og på den måde, så har man jo et fungerende system. Men alt sammen, det er indrettet med det formål, at der er en privilegeret klasse, der skal få det, de gerne vil have. Og den privilegerede klasse, jamen det har jo været dem, som er allieret med det gamle Europa, som er allieret med det gamle Europas. Hvad der egentlig var nogen, som var en revolution mod det gamle Europa, nemlig det, man skabte i USA. Et land baseret på nogle nye principper. Et USA, som blev baseret på, at alle mennesker har visse umistelige rettigheder, som liv, frihed og retten til at søge efter lykken. Ikke kun en privilegeret klasse, alle mennesker. Et land, som jo sagde, hvor man har en frihedsstatue, hvorpå der står en appel til resten af verden, giv os jeres forhudlede og undertrykte osv. Send dem herover, så skal de nok komme til ære og værdighed. Fordi i vores land, så kan alle få det godt, fordi vi har respekt for alle mennesker. Det var det, USA blev lavet til, og så er der jo så lige noget med nogle slaver og sådan noget der, som så var et hængeparti, må man nok sige. Men det USA er ikke det USA, vi har i dag. Fordi det USA, vi har i dag, regerer på nogle andre principper. Og de principper, det er, at alle andre lande, specielt efter Berlinmurens fald, efter Sovjetunionens opløsning, er baseret på, nu har vi en ny verden, vi har en unipolær verden, der er kun én sheriff i byen, og det er USA. Så er der nogle underchefer, som måske Israel og Storbritannien osv. Og vi laver en regelbaseret verdensorden, hvor vi dikterer reglerne, og så kan resten af verden jo vælge, de kan enten være med os eller imod os. Hvis de er med os, så falder der lidt frynsegoder af her og der. Hvis de er imod os, så bliver de udraderet. Og jeg vil lige sige, det vi ser, den proces vi har set hvad briterne kalder Mellemøsten, ikke? Sydvestasien, jamen det minder jo frygtelig meget om de frygtelige historier, vi har fra fortiden, ikke? Når Athen gik fra at være en republik til at blive et imperium,
og hvor man så gik ud og konfronterede forskellige andre bystater, hvor man sagde, hvad så? Er I med os, eller er I imod os? Er I med os, eller er I med Sparta? I skal vælge. Men det har vi ikke lyst til. Vi vil gerne være neutrale. Vi vil gerne være venner med alle. Nej, venner, det er der altså ikke plads til. Hvis ikke vi får en ubetinget loyalitetserklæring skrevet under her inden for et par dage, så ved I godt, hvordan det ender. Så belejrer vi jer, indtil at I ikke kan stå imod mere. Så dræber vi alle mændene, så sælger vi børn og kvinder til slaveri, og så jævner vi jeres by med jorden. Fordi det her er en principsag for os. Det er ikke personligt. Det er ikke fordi, vi har noget imod jer som sådan. Det får at statuere et eksempel. Så alle andre ved, at os skal man ikke sige imod. Når vi forlanger ubetinget loyalitet, så skal man give ubetinget loyalitet. Og det er lidt den verdensorden, vi har nu. Altså jo, vi havde den her demokratiske facade og så videre, og den er jo for resten af verden forsvundet. Når man sidder i afrikanske lande, eller i Sydamerika, eller ude i Asien, og kigger på den vestlige verden, så ser man et monster. Et monster, som spreder død og ødelæggelse, som kræver ubetinget underkastelse, for at man ikke er blandt dem, der bliver ødelagt lige nu. Og det er det, vi ser. Og det er overfor det, at vi har set den her utrolig hastige fremvoksen af BRICS. At BRICS er gået fra at være nogle enkelte, relativt store lande, som sagde, at vi skal da snakke sammen, have økonomisk samhandel, måske lidt sikkerhedspolitik osv., til at vi i Kazan for, hvad er det nu, 1,5 måned siden, pludselig havde 57% af jordens befolkning repræsenteret. Som enten BRICS-medlemmer eller BRICS-partnere, som sad og sagde, ja, vi vil samarbejde, ja, vi vil have en multipolær verdensorden, ja, vi vil ikke acceptere det her mere, men også med en forståelse. Altså i USA, da man havde de her første 12 delstater, så havde de et ordsprog. De sagde, either you hang together, or you get hanged separately. 13, okay? Altså enten så holder vi sammen, eller også så bliver vi hængt hver for sig. Det lyder lidt mere smart på engelsk. Og det var virkeligheden. Og det er virkeligheden for resten af verden netop nu. Man har det her monster netop nu, som igen folkedrabet i Gaza, som også er folkedrabet på Vestbredden lige netop nu. Og for nok også i Jerusalem og så videre, det hører vi ikke så meget om. Men den her etniske udrensning, der er i gang, og som ikke kun er en etnisk udrensning, altså det man for eksempel har gjort i Gaza, altså det her er, og vi går ind i tekstbøgerne som et historisk, ekstremt eksempel på, hvad folkedrab er. For det er ikke kun et spørgsmål om, at man dræber befolkningen. Det er et spørgsmål om at simpelthen slette kulturen, moskéer, kirker, skoler, universiteter, alt historie, rydde det med jorden. Og helt bogstaveligt, det er hvad der er foregået i Gaza. Altså bump det hele sønder og sammen. Og når man så har bumpet det hele sønder og sammen, så lader der nogle bulldozer komme ind og ligesom gøre det hele plant, og så bygger man nye bosættelser til de israelske zionister. Det er planen, og det er planen, som er ved at blive gennemført, mens vi sidder og snakker sammen her. Det er virkelighed. Og så er der jo nogle tal, der er sådan nogle tællere, der kører op. Jamen lige nu, så er det de sidste tal, hvad siger man, omkring 45.000, der officielt er døde i Gaza på grund af alle de her bombardementer og så videre. 106.000 sårede, men igen, det er dem, der er de registrerede døde. Som The Lancet og andre har gjort opmærksom på for, hvad er det nu, et halvt år siden, havde de en artikel, hvor de sagde, nej, dødstallet er i 188.000, altså fordi der er jo også alle dem, der dør af sult, der er også alle dem, der dør på grund af manglende medicin og så videre, som ikke lige døde på grund af, at de fik en bombe, men måske døde senere på grund af, at de her blev såret og så videre og så videre. Og igen, det her er jo
det er jo heller ikke det hele, fordi mens vi... Det har stået på i over et år. Udsultning af befolkningen. Altså, der er nogle frygtelige tal, som netop kom frem. Man har lavet nogle undersøgelser. 96% af børnene i Gaza siger, at døden kommer nu. Døden er på vej. De ser ikke, der er ikke andet end død til dem. Om det så lige var, om det kommer om en uge, eller det kommer om en måned, eller det kommer om 6 måneder, det er fremtiden. Og de fleste af dem har set ting, som end ikke voksne mennesker bør se. Okay? Og det sker, og resten af verden, jamen nu har man jo ikke tid til at kigge på Gaza mere, nu kigger vi i stedet for på Syrien, hvor er det spændende, nu får vi et nyt regime. Ham her, Al-Jalani, han kan jo så blive sådan en nyt idol for folk rundt omkring i verden, ikke? Og det får jo et samtidig med, at der allerede er videoer, der kommer fra HTS-folk, okay? Af hvordan de hugger hovedet af folk og dræber folk i Syrien. Fordi igen, hvorfor gør de det? Er det ikke dårlig PR? Det kommer an på, hvad PR skal gøre. Der er nogen, der siger, I skal ikke gøre det lige nu. Kan I ikke lige lægge en dæmper på det, mens vi har verdens bevågenhed, så vi kan rebrande jer som sådan en Vogue-version af HTS, af Vogue-ISIS-folk, ikke? Kan I ikke tage sådan et regnbuefarvet tørklæde på, eller et eller andet, så vi rigtig kan komme op og køre på det her. Men selvfølgelig for dem drejer det sig også om, at de skal ind og plyndre nu. De skal ind og sætte sig igennem. Og det gør jo fint at dræbe nogle folk, så de andre ligesom ved, hvad der venter dem, hvis ikke de gør, hvad de får besked på. Så, og alt det her er ligesom, at man kan sige, det her er, det virker jo som om, at de folk, der sidder stadigvæk og bestemmer, hvad der foregår i USA, om det så er i Det Hvide Hus, om det er folk, der sidder i CIA, eller præcis, eller det er jo nok CIA, den her samarbejdskomité mellem CIA, MI5 og Mossad, der sidder og laver mange af de konkrete planer. Men det er som om, man ligesom siger, vi må nok hellere, vi ved ikke, hvad der kommer efter den 21. januar, når Trump sidder som præsident. Vi må nok hellere sende verden i brand. Det kan godt være, at Trump og specielt folkene, der har stemt på ham, de tror, han kommer ind og laver en revolution. De kommer for at rense op i det her, for at dræne sumpen, for at sørge for, at det nu er folket, der bestemmer, ikke den dybe stat. Men hvad nu, hvis verden er i brand, når Trump kommer ind? Som præsident bliver han så brandchef. Han skal sørge for brandslukning i alle de her forskellige ting. Og så får han mere end nok at gøre med det. Og så må alle hans revolutionære planer, de må jo så vente til en anden gang. Og så kan vi fortsat få lov til at køre verden, som vi har lyst til. Og igen, tænk på det, altså ligesom det her liste, som Wesley Clark blev præsenteret for, de her 7 lande, ikke? Hvis man nu kigger på den liste, Irak, Syrien, Libanon, Hezbollah har stadigvæk sparket lidt imod, men Libanon er lige så økonomisk smadret, som Syrien var det med, og det er frygteligt, hvordan Libanon er gået fra at være Mellemøstens bibliotek og en fantastisk sted til, at man virkelig har kørt det ned under gulvbrædderne. Libyen, Somalia, Sudan, og så er der så Iran. Det er ligesom den sidste rosinen i pølseenden, ikke? Det er det land, Netanyahu mangler at få smadret, for at kunne sige, så er der ikke nogen udfordrere i området. Jo, der er jo andre lande. Hvad med Egypten? Hvad med Jordan? Hvad med Saudi-Arabien og Forenede Arabiske Emirater? Egypten og Jordan er på USA's betalingsliste, så at sige. De kommer ikke til at gøre noget, for de er dybt afhængige af de økonomiske smugler, der falder fra USA. Altså Jordan fik lige 900 millioner ekstra som en lille godbid for at sige tak for hjælpen.
Egypten netop nu er i gang med at få genforhandlet deres lån, som er et stort problem for dem. Man ved, hvor man har dem. Købt og betalt. Og det samme gælder, regner man med, gælder for de andre. Altså nu har vi jo set, at nogle af de her lande er gået med i BRICS, som Forenede Arabiske Emirater. Saudi-Arabien overvejer skal ikke. Nu kan det jo være, at efter det her, man lige siger, måske er det ikke så god en idé. Har man virkelig lyst til at ende som Assad? Ikke? Den er ikke god. Så det er den frygtelige verden, vi lever i netop nu. Oven i det kommer jo så de her virkelig vanvittige ting, vi ser. Altså, vi havde en kontreadmiral, Thomas Buchanan, som ikke er hvem som helst. Han leder Plans and Policy for Stratcom, og Stratcom er USA's militære, atomvåbenprogram, så at sige. Altså ikke et program for at bygge atomvåben, men som beslutter, hvilke atombomber skal være placeret hvorhenne, skal de affyres og så videre. Altså, præsidenten skal vel trykke på knappen. Men det er så at sige dem, der ledelsen, ham der leder deres atomvåbenpolitik. Og han kom ud og sagde i en tale, vores arbejde er at sørge for, at vi kan vinde en atomkrig. At vi kan udkæmpe en atomkrig, og samtidig have atomvåben nok tilbage til at sørge for, at resten af verden ikke har lyst til at udfordre os. Altså vinde en atomkrig. Og problemet er, at når han siger det, og det er jo ikke bare, han er ikke bare en eller anden Lindsey Graham eller en eller anden, der bare kæfter op om det ene eller det andet. Han er ansat til at køre det her. Han repræsenterer fremlægger en amerikansk politik. Så er problemet åben, at det er en refleksion af, at ledende kredse i USA med en enorm indflydelse har en holdning om, at man kan vinde en atomkrig. Og hvis man mener, man kan vinde en atomkrig, så er tanken om, at der skal være en atomkrig, ikke længere så afskrækkende, som den ellers har været. Altså lige siden John F. Kennedy har USA's officielle politik jo helt klart været, og han sagde det direkte, han sagde, at man kan ikke vinde en atomkrig. Og fordi det ikke er muligt, så kan der heller ikke være en krig mellem atommagter. Fordi hvis der kommer en krig mellem atommagter, så bliver det til en atomkrig, og er der en atomkrig, så er det vores allesammen udryddelse. Og andre folk gennem tiderne, som ellers også var meget godt kunne lide at projektere styrke og så videre, som Ronald Reagan, forstod faktisk det. Ikke til at begynde med, men efterhånden, og det var grunden til, at Ronald Reagan var involveret i, at man lavede nedrustningsaftaler mellem USA og Sovjetunionen dengang. At man simpelthen blev enige om, nu skal vi ikke bare blive ved med at bygge flere atomvåben, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver det her affyret. Og man begyndte at nedruste, man begyndte at lægge låg på, man lavede en lang række aftaler. Alle de aftaler, som man har lavet, og man lavede jo også, da det virkelig blev anspændt i Europa, det her med SS-20-missiler, Pershing-missiler osv., som hvis man havde atommissiler i Europa, betød, at man havde atomvåben i Rusland rettet mod Europa, europæiske missiler rettet mod Rusland, jamen så betød det, at den tid, man havde, hvis man troede, man blev angrebet til at beslutte sig for, skal jeg trykke på knappen og affyre hele arsenalet, den var reduceret til måske 5-7 minutter. Og derfor indgik man en aftale om at begrænse de her mellemdistancemissiler. Man simpelthen ikke skulle have den slags missiler i Europa. Eller på russisk side. For sovjetisk side, som så blev til russisk side efter Sovjetunionen blev opløst. For at fjerne den risiko. Risiko for, at selv hvis man ikke var så vanvittig at starte en atomkrig, at man ved et uheld måske kom til at starte en atomkrig. At der var en eller anden øvelse eller et eller andet, som gik op,
Og så blev det registreret på den anden side. Bang, bang, bap, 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 alarm, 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 angrebet er i gang, angrebet er i gang. Og så har man 5 minutter til at beslutte, skal vi trykke på knappen og garantere hele menneskehedens udslettelse. Det skete faktisk med en computer glitch. Det er sket. Der har været flere gange, hvor vi var så heldige, at der så var en eller anden, der sad i Sovjetunionen og som sagde, jeg ved godt, systemerne siger, at det her er et angreb. Jeg ved godt, at protokollen siger, at så skal vi lave et modsvar og gå i atomkrig. Jeg tror simpelthen ikke på, at det er rigtigt. Jeg tror, det er en fejl. Og fordi at en mand, en eller anden lille nobody i systemet, tolkede det på den måde, så undgik man en atomkrig. Og igen, og så det er frygtelig, frygtelig farligt. Og det er også det, man skal forstå. Hvorfor er det så ubeskriveligt vanvittigt? Det her med Attackams-missiler og så videre. Det er ikke fordi, at de her angreb ind på russisk territorium har den store militære betydning. De har ingen militær betydning i sig selv. Altså, de gør ikke noget, som de ukrainske droner sådan set ikke kunne gøre. Man har systemer, altså det sidste angreb, man havde med 6 Attackams-missiler, de 4 af dem blev skudt ned, 2 af dem faldt ned et andet sted end planlagt, fordi man har nogle jamming-systemer, som gør, at man kan forvirre de her missiler. Problemet er bare, at når det her først bliver hverdag, at man gør det her, så ved Rusland ikke, når missilerne kommer, om det her bare, så skaber man ligesom en baggrundsstøj, som er, jamen der er hele tiden nogle angreb, nogle missiler, der flyver, og så på et eller andet tidspunkt, så i stedet for det bare de normale missiler og droner, der kommer, så er der så også lige en masse atommissiler imellem, som er et førsteslags angreb rettet mod Rusland, for at slå deres atomstyrke ud, således at USA kan sige, vi har slået jeres atomstyrke ud, vi har ramt en række andre mål, vi har vundet krigen. Hvis I ikke gør, som vi siger, så affyrer vi, så har vi 25 andre atomvåben, som rammer de største byer, og som lægger jer i ruiner for evigt. Hvad vælger I? Vil I hellere kapitulere, eller hvad? Og det er det, der gør, at det er så ufatteligt farligt, fordi det er ikke et spørgsmål om, igen, det er jo ikke et spørgsmål om, hvorvidt USA angriber Rusland med atomvåben. Hvis Rusland tror, at USA angriber Rusland med atomvåben, så er der atomkrig. Og på samme måde, selv hvis Rusland ikke angriber USA med atomvåben, hvis USA tror har deres computer eller whatever, siger, vi er under angreb med atomvåben fra Rusland, så affyrer man hele arsenalet. Det er det, der gør det så ufatteligt farligt. Og det er ikke sådan, at man først kan vente og se, er det nu også rigtigt, ikke? Det er det, der er forskellen til så mange andre ting. Altså nu har vi jo set en krig. USA og Vesten har i princippet haft en proxykrig imod Rusland i snart 3 år. I virkeligheden meget længere, for den begyndte jo egentlig med kuppet i 2014, og der var jo også orange revolution og andre ting fra Vestens side før det. Men vi har haft direkte fysisk krig, udkæmpet mellem russiske tropper på den ene side og ukrainske tropper sammen med lidt vestlige tropper på den anden side. Med vestlige våben, som nu har stået på en intens krig i knap 3 år. Men det er en konventionel krig. Så selvom det er stået på i 3 år, så har der jo været tid til at overveje, er det her virkelig, vil vi gå til fuld krig? Fuld krig er, at Rusland begynder at kaste atomvåben på Vesten. Det har de ikke gjort. Hvorfor ikke det? Fordi de har kunnet tillade sig at sige, vi tror godt, vi kan vinde den her konventionelle krig. Derfor ønsker vi ikke at gå til det højeste niveau, fordi hvis vi først kaster vores atomvåben, så er det ikke bare dem, der dør, så dør vi også. Hvis vi kan vinde den konventionelle krig, så kan vi leve videre. Vi er godt nok sure på Vesten for det her, men vi har ikke lyst til at dø. Og problemet er, at igen, vi er i en twilight zone, eller hvad man skal sige. Vi er i sådan
en uhyggelig tid netop nu, hvor at alt det her blev meget mudret, meget gråt, man kan finde på alt. Så kan man håbe på, altså på den gode side, Donald Trump har kommet ud og angrebet det her med, at man affyrer de her Attackams-missiler. Han har sagt, det er vanvid. Det skal stoppe. Jeg vil ikke have krig. Så igen, Trump siger jo så mange ting. Han siger mange vanvittige ting også, så hvem ved, hvad der kommer til at ske. I hvert fald kan man jo håbe på, at hvis vi kommer frem til den 20. januar, og verden ikke er gået under, at så er der en chance for, at der kan komme et skifte. Der er så mange, der vil sige, ja, ny præsident, hvad har det forandret indtil nu? Fordi det er ikke de amerikanske præsidenter, der fastlægger udenrigspolitikken, det er den dybe stat. Alle de her regimeskifter, vi har set i Mellemøsten, det er jo fortsat ligegyldigt, hvilken præsident der så ellers kom til. Nogle gange har der været en præsident, som har gået med på det, andre gange har de ikke. Politikken er fortsat. Og igen, ubehageligt med det her. Vi har et stemmeproblem her. Og det er jo ikke, det er lige nu et globalt problem. Vi så lige forsøg på på militærkup i Sydkorea. Parlamentet var hurtigt ude, befolkningen var på gaden. Det lykkedes at få det trukket tilbage. Der er stor diskussion. Var det her et kup, som USA satte i gang, eller var det her bare en gal præsident, som følte, at han ikke fik nok opmærksomhed, ikke kunne få sin politik igen? Det må man så gøre. Men vi ser i det hele taget en resten af den vestlige verden, de vestlige lakajer, kan man sige, hvor at på den ene side har vi en befolkning, som helt klart ikke vil det her. Altså også i Sydkorea. Altså præsidentens problem er, at parlamentet vil ikke gå med i den her krig. Altså Sydkoreas præsident var jo nok med til at lancere den her armestue-historie om, at der er nordkoreanske tropper i Kursk. Hvorfor det? Fordi hvis Nordkorea sætter militære tropper ind mod ukrainerne, så skal Sydkorea jo også matche det. Så må vi jo gå ind i krigen på Ukraines side. Det vil USA gerne. Det vil præsidenten i Sydkorea gerne. Det vil befolkningen ikke. Og det vil parlamentet ikke. Og det har rigtig meget at gøre med det, der skete derude. Det samme ser vi jo andre steder. Altså, vi har set en helt enestående sammenhængskraft i den vestlige verden om at støtte Ukraine og støtte krigen, koste hvad det vil. Mette Frederiksen sammen med alle de andre vestlige ledere har jo ligesom sagt, selvfølgelig skal vi støtte Ukraine. Selvfølgelig skal vi indtil nu, tror jeg, det er 58 milliarder kroner, Danmark har spenderet på at støtte Ukraine. Og hvad gør man, når man støtter Ukraine? Man støtter, at ukrainske soldater dør på slagmarken for at svække Rusland. Man ved godt, de aldrig nogensinde kan vinde. Man ved godt, at det er et spørgsmål om tid, før de taber. Men så kan de jo dræbe en masse russere på vejen og svække Rusland, måske gøre Putin upopulær osv. osv. Og indtil nu, på det projekt, har Mette Frederiksen og Company sørget for, at Danmark har spenderet 58 milliarder kroner på det. Altså vi er snart op på, altså vurderingen var jo, at en Kattegatbro, inklusive togforbindelser og det hele, koster 80 milliarder kroner. Så vi kunne jo i stedet for, så kunne vi jo have haft 3/4 Kattegatbro stående klar lige nu. Eller i hvert fald gå i gang med at bygge det. Og det er jo det samme over det hele. Frankrig, yes, vi støtter Ukraine. Tyskland, ja, vi støtter Ukraine. Storbritannien, mere end nogen andre. Men det er ikke befolkningerne. Der er en grund til, at mens at Macron er 100% for det her, så har man lige fået
man har haft en statsminister, som havde en historisk kort periode, fordi han ikke kunne få noget igennem, fordi den politik, Macron repræsenterer, har ikke befolkningens og parlamentets opbakning. Det samme ser vi i Tyskland. Scholz er en historisk upopulær kansler. Hvorfor det? Fordi han er gået med i den her politik. Hvis han i stedet for at have stået last og brast med USA, havde rejst en retssag mod USA for at springe Nord Stream-pipelinen i stykker, og sørget for, at man åbnede den linje, der ikke er sprængt i stykker, til Rusland, og sørget for, at tyskerne havde billig russisk gas, så havde han haft større opbakning, end han har lige nu. Helt klart. For befolkningen synes, det er rigtig tåbeligt. Og frem for alt ideen om, at Tyskland skal være i direkte krig med Rusland, synes befolkningen er vanvittig. Derfor er regeringen i Tyskland i problemer. Nu skal vi se, på mandag skal der være en afstemning om, hvorvidt regeringen har et flertal imod sig, og hvis et flertal stemmer for det, så skal der så komme et valg i februar næste år. Et nyvalg, hvilket er unormalt i Tyskland. Det er ikke ligesom i Danmark, at man har valg hver anden dag, når regeringen er upopulær. Men trods det, han holdt fast imod... Det, der så er det lidt absurde i den her situation, det er, at hvad var det så, der blev det sidste ligesom, punkt til, at regeringen brød sammen, så at sige, mistede, at et af de tre partier brød ud, det var på spørgsmålet om, hvorvidt man skal give Taurus-missiler til Ukraine til at affyre ind i, de internationale anerkendte russiske grænser. Altså, vi snakker ikke Krim, vi snakker ikke om de her 4 oblaster, som man nu er i gang med at indtage. Vi snakker om det, der var Rusland før det. Og det har Scholz nægtet. Han har gjort alt andet. Altså, han begyndte jo med at sige, at vi kan kun levere førstehjælpsudstyr og måske et par hjelme og så videre til, at nu har man leveret tanks, der er ikke det, man ikke har leveret, bortset fra det. Og den der har han trods alt trukket det, og nu har vi den mærkværdige kuriositet, at nogle af dem, der nu skal hen og stemme i Bundestag på fredag, på mandag, jeg tror det er en hemmelig afstemning, er der nogen, der siger, jamen vi skal nok, i virkeligheden er det måske en god idé at stemme for, at han kan blive, fordi så får vi lidt mere tid, så skal vi alligevel have valg til efteråret. Men så kan vi undgå, at vi får en ny regering under ledelse af CDU's Merz, som siger, at han vil sende de her våben til Ukraine. Det må man så se, i hvert fald. Pointen er, det er det samme. Storbritannien, man har lige haft valg. Man fik en regering, som har et kæmpe flertal i parlamentet, fordi at konservative var så upopulære, at deres vælgere simpelthen blev hjemme. Og alligevel, og som siger, nu skal vi fortsætte med det her, fortsætte med samme krigspolitik, og befolkningen er slet ikke med. Og det her er ikke en gratis omgang. Altså, det skal lige siges, vi har jo nogle lyspunkter i form af, at der er Orbán i Ungarn, som er kommet ud og sagt, nej, vi skal forhandle fred. Og han har opbakning fra befolkningen i Ungarn. Det er ikke sådan, at han er sådan en, blevet valgt på en 50-50 afstemning. Han har en meget bred opbakning i Ungarn faktisk. Og han har jo forsøgt nu, hvor Ungarn havde formandskabet for EU i de sidste snart 6 måneder, han tog til Kiev, han tog til Moskva, han tog til Beijing, han forsøgte at sige, hvad skal der til for, at vi kan få en fredsforhandling i gang og få det her mareridt stoppet. Og det hører med til historien, at Ungarn er ikke som Danmark, sådan en eller anden, nogen der sidder langt væk, de er faktisk naboland til det her. Der er faktisk et ungarsk mindretal i Ukraine, som også har mistet deres rettigheder, i lighed med, hvad russisktalende mistede i forbindelse med den her nationalistiske omkalfatring af Ukraine. Og vi har også Slovakiets præsident Fico, som også klart har meldt ud, vi støtter ikke det her. Vi skal genetablere fornuftige forbindelser med Moskva. Så der er lidt, det er ikke 100% sammenhold i flokken, men blandt langt de fleste, altså så sent her for, jeg tror i går, kom der en fælles udtalelse mellem udenrigsministerne fra
Tyskland, Frankrig, England og nogle andre lande om, at vi står bag Ukraine til det sidste. Vi synes, Ukraine skal optages i NATO. Vi synes, de skal med i EU, osv. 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 Og nu går rygterne jo så, at der er en meget aktiv plan, og jeg tror, Mette Frederiksen er meget aktivt involveret i den, om at en af de ting, man skal gøre, nu hvor Trump siger, jeg kommer ind som ny præsident, mit formål det er at få stoppet krigen. Altså, han har jo sagt, at jeg vil stoppe krigen inden for 24 timer, og det kommer nok ikke til at ske. Og man kan stoppe krigen er heller ikke sikkert. Men nu siger man så, for at skabe ligesom det rette pres i den rigtige retning, vise hvor loyale vi er mod den dybe stat og den afgående amerikanske regeringspolitik, så skal vi komme ud, inden Trump bliver indsat som præsident, og sige, vi er nu villige til at komme op på 3% af vores bruttonationalprodukt til militær, for at vise, at vi virkelig mener det er alvorligt, det her om at gå i krig. At vi virkelig, ligesom Pistorius i Tyskland siger, vi skal nu væbne nationen til en krig mod Rusland. Mark Rutte, den nye generalsekretær for NATO, kom så ud og sagde direkte det, som måske kan være et lidt ømt punkt. Ja, det her kommer til at kunne mærkes. Når vi skal bruge så mange flere penge på militær, så kommer de penge til at skulle tages et andet sted fra. Men så er det jo, at man må vælge, hvad er vigtigere? Sikkerhed eller at betale de sociale udgifter? Altså, hvad er vigtigere? At gå i krig mod Rusland, eller at de ældre får bad, at der er pædagoger i børnehaverne, at skolerne fungerer, at hospitalerne fungerer. Men sådan, vi kan da godt lige skære de der budgetter. Altså nu siger man godt nok 1%, at gå fra 2% til 3%, det lyder jo ikke af så meget. Men det er rigtig, rigtig meget, fordi rigtig mange af udgifterne, som en stat har, er ikke noget, man kan sådan bare... Så skal man jo sige, jamen okay, så skærer vi alle folk, så beskærer vi folkepensionen med 10%, så er der lidt at rute med, ikke? Så reducerer vi normeringen i børnehaverne med 10%. Så reducerer vi bemandingen på hospitalerne med 10%. Så kan vi jo godt finde ud af det, ikke? Men, og det er jo så der, altså igen, det her er jo ikke nogen, burde ikke være nogen hemmelighed. Altså, når jeg stillede op til sidste folketingsvalg og sagde, stop NATO's krige, så sagde jeg det faktisk helt udtrykkeligt. Hvis ikke vi stopper den her procent, hvis ikke vi siger nej til den her, så er vi på en glidebane. Og den her glidebane resulterer i, at så vil vi se, at alle vores udgifter skal lægges dramatisk om. For at kunne fortsætte den her krigspolitik, så kommer vi til at skulle reducere alt det andet ganske anseligt. Ikke bare en lille smule, men noget, der virkelig, virkelig gør ondt og har enorme konsekvenser. Set ud fra dem, der står bag den her politik, altså okay, hvis man lige har sagt, vi kan ikke lide regimet i Syrien, de støtter ikke, og de er ikke loyale over for os, at de har nogle fanger siddende i fangehuller og så videre, det skal de selvfølgelig have lov til, det har vi ikke noget problem med. Men at de ikke er loyale over for vores politik, det kan vi ikke acceptere. Så derfor så laver vi ligesom permanent borgerkrig i Syrien, hvor vi har den store, dem der kommer ind i første række, jamen det er islamiske stats efterfølgere. De samme folk, som udførte angrebet på World Trade Center og så videre, den type folk, dem der er rykket hovedet af folk, dem der vil have et islamisk kalifat, jamen ved I hvad, hvis man uden at blinke er villig til at sætte dem i magten, med de enorme destruktive konsekvenser, det ikke bare har for Syrien, og ikke bare for hele regionen, altså når de her folk får lov til at ligesom få blod på tanden det er ikke sådan, at de så bare sætter sig ned og er tilfredse med det. De her folk, der er på en mission, så spreder man sig med andre steder. Det har vi set før. Så når man er villig til det, så kan man jo spørge, jamen, hvad betyder det så, at levestandarden skal falde i Danmark, eller i Sverige, eller i Tyskland, eller i Frankrig?
Og ikke nok med det, altså vi har jo stadigvæk den her facade af, jamen vi er jo demokratierne mod autokratierne, ikke? Vi har Putin, vi har Xi Jinping, de diktatorer hele bundet. Det er ikke ligesom os, vi er jo demokratiske, ikke? Ja, sådan der, ikke? Nu så man, der var valg i Georgien. OSCE var ude at sige, jamen det var et frit og retfærdigt valg. 53% af stemmerne fik de her Georgia Dream, så de har nu magten. Sådan er det. Not so fast. NATO har sagt, vi accepterer ikke det valg. EU siger, vi accepterer ikke det valg. Hvorfor ikke? Fordi det var de forkerte, der vandt. Og den anden side af sagen, repræsenteret blandt andet ved Georgiens præsident, som plejede at være en fransk diplomat, men som så skiftede om og sagde, jamen kan da godt være præsident i Georgien, og ligesom markere, at man virkelig vil EU og Vesten 100%. Hun siger jo, nej, man skal ikke anerkende det. Man sætter nogle folk på gaden, og nu siger man ligesom, nej, men det der valg, man forsøger at skabe sådan en Majdan-revolution i Georgien. Det kommer nok ikke til at ske, for den nuværende regering i Georgien har jo også læst på lektionen, så de ved godt, hvad der foregår. Men man forsøger, det er igen det her med, valg er fint nok. Vi accepterer valg, så længe det er de rigtige, der bliver valgt. Hvis det er de forkerte, der bliver valgt, så må man have et nyt valg. Vi har lige set den her absurde situation i Rumænien. Der har de præsidentvalg. Og så kan man diskutere, hvor meget betyder præsidenten så egentlig. Men der var i første runde, så var der så 2 kandidater, der fik flest stemmer. Og til alles overraskelse, så var der en, som var sådan uafhængig. En, der ikke har de store meritter i politik. Det var nok derfor, han var den, der fik flest stemmer, fordi folk er sure på politikerne. Men han bliver betragtet som en, der er EU- og NATO-skeptiker. En, som dermed må betragtes som en Putin-forsterer. En, som vi ikke kan stole på. En, som måske mener det forkerte, ligesom Orbán eller Fico. Og derfor sagde EU, at egentlig havde man sagt, jamen sådan det med mere, om 2 uger har vi så den endelige afstemning om blandt de 2 kandidater, der fik flest stemmer, om hvem der så er præsident, som man plejer at gøre. Det blev pludselig stoppet, fordi EU sagde, det må I ikke gøre. Det kan vi ikke have. Forstår I ikke, at det der er Rusland, som har stjålet det rumænske valg? Og ham der, han havde fået mange visninger på TikTok. Jamen det er helt klart, det er russerne, der står bag. Og EU sørgede for, at den rumænske forfatningsdomstolsagtige ting, tror jeg, højesteret på en eller anden måde modsvarighed til forfatningsdomstol, så efter de egentlig havde anerkendt det hele, ændrede mening og sagde, nej, valget er annulleret, vi skal have et nyt valg. Ikke lige nu, det holder vi om nogle måneder, og så kan den gamle præsident bare blive siddende. Igen, hallo, demokrati. Ja, var der ikke også noget med, at Ukraine var det her demokratiske forbillede for hele verden, at der så var en masse nazister og alt muligt, og nationalister, og man gjorde grimme ting, og det ser vi gennem fingrene med. Men hvad sker der så, når Zelenskis 5-årsperiode som præsident løber ud? Så siger Zelensky, men det er fint nok, jeg har aflyst valget. Vi kan jo ikke have valg, når vi er i krig. Så man har aflyst valget til parlamentet, man har aflyst valget til præsidentembedet, fordi Zelensky har det faktisk fint med, at han har magten. Men han er jo ikke diktator. Han er jo en demokratisk ledestjerne. Samtidig med, at man selvfølgelig har forbudt alle regeringskritiske medier, samtidig med, at man har overtaget medierne, og så videre, aviser og så videre, al uafhængig presse er fjernet. Så hvad er så forskellen på det og på et diktatur? Jamen det er, at diktatorer, det er dem, der er på den forkerte side, mens sådan nogle folk som Zelensky er på den rigtige side og gør det, vi gerne vil, derfor er en demokrat. Men igen, det her har konsekvenser. Altså en ting er, Europa kan jo godt lave hele det her show,
Hvis Trump kommer ind og siger, jamen jeg er ligeglad, USA kommer ikke til at støtte Ukraine mere, vi er slut. Hvis I har lyst til at fortsætte krigen og bruge jeres penge på det, så skal I da have lov til det. Så kommer det jo ikke til at ske, for alle ved, hvis USA trækker sig, så er det game over. Altså, så er der ikke mere at gøre. Så der er et virkelighedschok, der kommer. Det man selvfølgelig håber på, det er, at selv om Trump siger, jeg vil stoppe krigen, jeg vil ikke have krig, jeg vil stoppe alle krigene, det jeg kommer ind og gør er noget helt andet, så er spørgsmålet, kan han så gøre det, hvis den dybe stat, hvis efterretningsstaten vil noget andet? Sidste gang gav han jo ordre til, at de amerikanske tropper skulle trækkes ud af Syrien. Men de var der stadigvæk, da han ikke længere var præsident. Og de spillede en afgørende rolle også på deres egen måde i at gøre det muligt, vi netop har set, gennem at de sikrede, at de her oliefelter, kornmarker osv. ikke kom den syriske stat til gavn. Sørgede for, at den syriske befolkning var så fattige og havde mistet et hvert håb, at man kunne gennemføre det, vi lige har set. Efter de her seneste angreb med ATACMS-missiler ind i Rusland, ind i, jeg tror det hedder Tugarogi i Rostov-provinsen, har Rusland sagt, jamen der er ikke noget at snakke om, vi kommer til at lave et modsvar. Og spørgsmålet om, hvad bliver det så? Første gang man gjorde det, så lavede de det her Oreshnik-angreb, det her med et helt nyt mellemdistancemissil i Dnepro-regionen. I næste gang, så lavede man nogle massive angreb på alle de depoter af ATACMS-missiler osv., affyringsramper osv., man vidste, der var, og håbede, det kunne være signal nok. Nu har de sagt, at vi kommer til at gøre noget. Og det kommer til at være uden atomvåben, går jeg ud fra. Det kommer til at være med et eller andet Oreshnik, flere Oreshniks, eller nogle helt andre våben, man endnu ikke har brugt. Sandsynligvis i Ukraine, for ikke at eskalere for meget, men hvis man skal stramme buen, så kunne man jo ramme NATO-baser i Polen eller i Ukraine, for ligesom at vise, at det her faktisk er alvor nu. Nu er vi trætte af det her. I Polen og Ukraine? Ja, fordi det vil jo være ligesom at gå skridt. Altså, den milde model er, tag nogle faciliteter i Ukraine selv, hvor du har en masse vestlige folk siddende. Det kan være folk, der hjælper med at strategiplanlægning, det kan være folk, der hjælper med at affyre for eksempel ATACMS-missiler og den slags ting. Noget, der vil få Vesten til at føle, at det her er ikke særlig rart. Alternativt, det kunne også være, at man rammer beslutningscentre i Ukraine. Det kunne jo være, at man tog nogle mål i Kiev. For eksempel for at vise, at nu er det alvor, nu er vi trætte af det her. Noget, som man ikke kan fare ind under gulvtæppet, kan man sige. Og som sagt, den anden ende er, i princippet, Rusland har en ny atomdoktrin, der siger, hvis vi bliver angrebet af en ikke atomar magt, med opbakning fra atommagter, så har vi ret til ikke bare at slå tilbage mod den nation, men også mod de atommagter og de andre nationer, som er en del, som støtter dem, enten på deres eget territorium eller på andre steder. Så i princippet kunne de godt ramme MI6 i London. Hvis de gjorde det, ville man ikke kunne forsvare sig imod det. Det ville så være angreb ind i NATO, og det er jo så skal de virkelig være sure, hvis de gør det. Men man kan selvfølgelig ikke udelukke det. Og så er spørgsmålet, hvad så ved, hvor mange skridt har vi tilbage på den her eskalationsstige, før det ligesom løber helt ud af kontrol. Det absurde i alt det her er, at det her sker samtidig med, og det har jo nok også noget med at gøre med det, at alle ved, at Ukraine har tabt krigen. At lige netop nu, altså de sidste, i går var nyheden, at Rusland nu var inden for 3 kilometers afstand af Pokrovsk, som ligesom er den sidste holdepunkt i forsvarslinjerne, som Ukraine har i Donbass-regionen. Det er de sidste forsvarslinjer
forsvarsværker, inden at man kommer ned til Dnepr-floden. Så hvis man bryder igennem der, så er der i princippet åbent land. Altså så er der bare marker at gå hen over for at tage resten. Men i forbindelse med det, så er der nogle af de her yderliggende forsvarsværker til Pokrovsk, som man så kom frem til. Og når russerne kom frem til dem, det her er forsvarsværker, man har bygget op, møjsommeligt bygget op over tid. De var ikke engang besatte. Der var ikke nogen ukrainske soldater. Og den officielle forklaring, som kom fra ukrainske kanaler, eller officielle, men fra ukrainske kanaler, som snakkede en hel del om det her, var, at den militære ledelse ikke rigtig havde kunne beslutte sig for, hvordan de skulle håndtere det her. Og så var der ikke truffet en beslutning i tide om at sende folk hen for at bemande de her forsvarsværker. Og det lyder jo mærkeligt. Det her er de mest afgørende del af de forsvarsværker, man har tilbage mod den russiske offensiv. Hvordan kan de ikke være besat? Og svaret er, fordi Ukraine igennem lang tid har haft en ufattelig stor mangel på soldater. Fordi at det, vi har hørt i vestlig propaganda om, at ukrainerne er nogle supermænd, som ikke kan dø, og at derfor har vi 700.000 dræbte russiske soldater, fordi de bruger deres folk som kanonføde, mens af ukrainerne kun, jeg tror Zelensky har sagt, at der er 34.000 døde ukrainere, og så et par 100.000, der er blevet såret. Fordi det er løgn, som alt andet, der kommer ud i de vestlige medier, er løgn. Fordi i virkeligheden så er der nu sandsynligvis mellem 600.000 og 700.000 dræbte ukrainske soldater. Og mindst lige så mange, sandsynligvis dobbelt så mange, der er blevet alvorligt såret. Og man har ikke flere soldater. Man lavede sådan en stor mobiliseringsøvelse, man sænkede alderen for ukrainske soldater fra 27 år til 25 år her for et par måneder siden. Man begyndte at mobilisere soldater, man sendte sådan nogle, tæskehold ud for at Shanghai folk fra gaden og tvinge dem til at blive sendt til fronten. Og det stadigvæk mangler man helt fantastisk mange soldater. Og det, der ligesom var dødsstødet til den ukrainske forsvarskamp, det var, at man tog et eller andet sted mellem 30 og 60.000 af de bedste soldater, man havde i Donbass, og sendte dem ind i Kursk. Sendte dem ind i en russisk skov, hvor de nu er på jagt efter nordkoreanske soldater, som de ukrainske soldater bliver interviewet. De bliver spurgt, har I mødt nogen nordkoreaner? Har I mødt nogen nordkoreaner? Hvor de så svarer sådan meget tørt. Når man står inde i en mørk skov, inde i en mørk skov, med mangel på det meste, så er det altså svært at finde nordkoreanske soldater, der ikke eksisterer. Det var i britiske aviser, der faktisk skriver de her interviews. Men igen, det betød, at man tog ligesom de sidste saft og kraft, man havde, de mest kompetente soldater, dem, der har overlevet frem til nu, dem, der har erfaringerne, og man sendte dem ind i Kursk. I et eller andet fantastisk forsøg på at ændre historien om, at Ukraine har tabt. Soldater, som sandsynligvis, når vi var frem til den 20. januar, alle sammen enten er døde eller taget til fang. Altså man forbereder nu. Rusland har ikke haft travlt med at tage sig af det. De har selvfølgelig sørget for, at de ikke kunne rykke frem mod et atomkraftværk og nogle atomarsenaler, der findes i området i Kursk-regionen. Men ellers så har de holdt fokuset på, at vi skal vinde krigen. Og krigen bliver ikke vundet i Kursk. Krigen bliver vundet i Donbass. Og nu, som sagt, man rykker frem, så kan man bare indtage de her stillinger. Ting, der ellers ville have taget uger eller måneder. Man kan bare gå ind og tage det på et par minutter. Altså, det minder faktisk lidt, som du sagde, Feride, ikke? Det minder jo om, hvad vi lige har set i Syrien. Og det kommer nok også på et tidspunkt. Altså, man skal sige, man kan ikke sammenligne den ukrainske hær med den syriske hær, okay? Fordi i modsætning til den syriske hær, som en general i den syriske hær fik en løn på $40 om måneden. En almindelig soldat fik $7 om måneden. Så kan du købe en kebab eller to. Okay?
Hvis du selv skal brødføde dig selv, og måske din familie, kan du ikke leve af det. Hvad skal du så leve af? Så må du jo finde andre måder. Og derfor er der en helt ufattelig meget bestikkelse. Det har man også i Ukraine. Men de her soldater har fået løn. De har haft en relativt højt moral. Det, de har ydet på slagmarken, ville ingen normale europæiske soldater have kunne ydet. Det skal man have klart for sig. Det er ikke sådan, at de har været et pushover. De har været heroiske. De har kæmpet utrolig bravt. På trods af, at de har været i en håbløs situation mange gange, så har de kæmpet videre. De bliver nu mærket af. Specielt alle de her frivillige, som bliver shanghaiet fra gaden og sendt til fronten nu. De flygter for et godt ord. De overgiver sig. Altså man har nu, jeg kan ikke huske de sidste tal, men vi snakker om over 100.000 mand, som nu er flygtet fra fronten. Altså det er virkelig massivt. Men det har noget at gøre med, at dem, man nu sender til fronten, de slet ikke vil til fronten. Det er noget andet, end når det ligesom var folk, der var indstillet på at kæmpe. Der er så pres fra USA. Tony Blinken, den amerikanske udenrigsminister, har selvfølgelig kommet ud og sagt, jamen problemet her er, at ukrainerne ikke har forstået det alvor. De skal kæmpe til sidste mand. Hvordan pokker kan I bare sende folk, der er over 25 år gamle, til at gå i krig? Hvad med dem, der er mellem 18 og 25? De skal da også i krig for pokker. Det har Blinken faktisk sagt. I må sænke værgealderen ned til 18 år. Så har I nogle flere soldater. Og det har man ikke gjort, og grunden til, at Zelensky ikke har gjort, det er, at hvis han allerede i morgen ville ophøre med at være præsident, så er det nok at gøre det, fordi det er dybt upopulært. Fordi alle ved, det er ligegyldigt. Man har tabt krigen. Og det er Ukraines fremtid, man så også offrer. Så jeg synes, det er i hvert fald et sundhedstegn, at det trods alt ikke er sket. Fordi igen, slaget er tabt. Hvor lang tid kommer det så til at tage? Altså, man regner jo med, at så skal Pokrovsk lige tages, og tager det en måned, tager det 2 måneder, tager det et halvt år. Det tror jeg simpelthen ikke på. Fordi nu er slaget tabt. Jeg tror, det kommer til at gå hurtigere, end man tror, fordi fronten kollapser. Fordi det her med at flytte rundt på tropper for ligesom at lappe hullerne, det er man ved at være langt forbi. Og på et eller andet tidspunkt, så giver det jo ikke nogen mening mere. Det kan man håbe på. Det bedste, der kan ske, det er, at vi får en hurtig afklaring på det her. Det bedste, der kan ske, det er, at fronten kollapser. Rusland går ind, tager de her områder, rykker frem mod Kiev, viser Vesten, at det her er faktisk alvor. Men man er ikke interesseret i at have en masse ukrainere, som hellere vil leve et andet sted end i Rusland, som en del af Rusland. Så er det bedre, at de har en anden styreform, så længe man er sikker på fra russisk side, at det her ikke er en krig, der kommer til at gentage sig om 5 år eller 10 år. Så Rusland kommer, selv hvis Trump kommer dansende ind i Det Hvide Hus og siger, så starter vi uret 24 timer til at stoppe krigen. Vladimir, hvordan går det? Kan du ikke huske, vi havde sådan et dejligt møde i gamle dage. Jeg har en spændende ferietur her i Mar-a-Lago, du kan komme og tage på et tidspunkt, når du har lyst. Men for øvrigt, der var lige et lille hængeparti, der er det her med krigen i Ukraine. Den vil jeg gerne have stoppet. Og du ved godt, at jeg kan ikke lide at bruge magt, men hvis du ikke giver mig, hvad jeg vil have, så falder der altså brænde ned. Så kan vi ikke sige, at vi lige laver en våbenhvile, vi fastfryser fronten, og så må vi så se, hvordan det går. Og så europæerne siger, at de vil gerne hjælpe til, så vi sender lige nogle franske og britiske og polske soldater ind, som så er på den ukrainske side, til lige at sørge for, at fronten den ikke flytter sig. Okay, Vladimir, er det forstået? Og hvis han gør det, så inden han har sagt de første 3 sætninger, så lyder det bare dut, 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 dut. Så er diskussionen slut. Fordi det der spil kommer Rusland ikke til at gentage en gang til. Man skal huske, de har faktisk gjort det. Det var, hvad der skete i 2015. Da man lavede kuppet, USA iscenesatte et kup
i Kiev, fjernede den demokratisk valgte præsident fra magten, fik nazister, hvad man vil kalde dem, nazister, eller neonazister, eller nationalister, eller whatever. Folk til magten, som alle kunne være enige om, ikke, som selv den amerikanske kongres havde nedlagt forbud mod, at man skulle give støtte til det. De kom ind, de tog magten med vold, og så begyndte de ellers at sige, nu skal vi sørge for at få tingene sat på plads, og så begyndte de ellers en krig mod Donbass, for at sikre, at de her, der sætter spørgsmålstegn ved deres ret til at regere, skal fjernes. Og det var en krig, som man ikke vandt. De ukrainske styrker, som dengang ikke var blevet trænet af NATO, som ikke havde alt det her, de tabte, og de var pludselig omringet. 60.000 mand omringet af de ukrainske soldater. Den ukrainske hær var færdig. Og så kom ellers kavaleriet. Så kom Tyskland. Så kom Frankrig ridende ind og sagde, stop. Ved I hvad, krig, det er barnligt. Lad os nu tage det her som voksne folk. Lad os nu lave en løsning, som alle kan leve med. Det blev til Minsk-aftalerne. Det blev til en aftale om, at Ukraine, at de her oblaster, Donetsk, Lugansk, de vedbliver med at være i Ukraine. Til gengæld garanterer centralregeringen i Ukraine, at de har selvbestemmelse på en lang række punkter, og man kan få lov at have sit sprog, og alle de ting, de havde, de fik det alt sammen på papir. Og ikke nok med, at Poroshenko skrev under på det her. Man havde Tyskland og Frankrig som garanter for, at det her faktisk blev gennemført. Problemet var, at det var alt sammen en farce. Som Angela Merkel og Hollande senere har været ude og sagt. Merkel har sagt, jeg skrev kun under på det her for at købe ukrainerne tid, så de havde tid til at opbygge en hær, inden krigen rigtig begyndte. Hollande har sagt det samme. Poroshenko har sagt det samme. Det kommer Rusland ikke til at gøre en gang til. Så hvis Trump kommer og siger, lad os få en løsning, så siger Rusland, fint, vi har sagt, før vi begynder at forhandle, så skal alle ukrainske tropper være ude af Krim og de her 4 oblaster, som nu er en del af Rusland. Donetsk, Lugansk, Kherson og Zaporizhzhia. Hvis det er tilfældet, så kan vi begynde at forhandle. Med en lille tilføjelse, så skal vi også have en erklæring fra regeringen i Kiev, hvem der nu måtte være den juridisk legale magt. Ukraine er neutralt og kommer ikke til at søge optagelse i NATO. Og det indebærer jo så, at Ukraine skal have en ny forfatning. Det kan man sagtens lave. Ukraine havde faktisk en forfatning, dengang Ukraine for første gang i historien blev en suveræn stat, da Sovjetunionen blev opløst. Der havde Ukraine en forfatning, som sagde i forfatningen, Ukraine skal til evig tid være neutralt. Da man så havde lavet statskuppet, ændrede man forfatningen. Så Rusland kommer ikke til at gå med til nogen som helst form for, at nu nedlægger vi våbnene, før man har en situation, hvor man har kunnet forhandle med Ukraine, og hvor man har ikke bare et stykke papir, der siger, at Ukraine vil være neutralt. Nej, man har en geometri på plads, hvor Rusland kan være sikker på, at ligegyldigt hvem der løber fra hvilke aftaler, så vil det blive gennemført. Det er den nye verden. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, hvordan vil Trump se sig selv i det? Denne nye verden, altså igen, og det er der, hvor vi stadigvæk er i det her meget, meget ubehagelige mellemspil. Vi er i limbo. Vi ved ikke, om det bliver himmel eller helvede for menneskeheden lige nu. Fordi den
for at vi kommer i paradis, så kræver det en aflivning af den unipolære verdensorden med USA som en hegemon, der er på vegne af efterretningsapparatet og Wall Street og City of London spreder død og ødelæggelse rundt omkring i verden for at sikre, at disse private finansielle interesser stadigvæk kan styre verden. Hvis ikke det bliver aflevet, så kommer der ikke noget paradis, så er der kun helvede tilbage. Enten det så er et langstrakt helvede, eller det kommer hurtigt i form af atomkrig. Men kan vi få det aflivet under indtryk af, at størstedelen af jordens befolkning, inklusive nogle atommagter, man ikke kan negligere, som Rusland, Kina og Indien, og en lang række andre mægtige lande rundt omkring i verden, som måske for nærværende ikke har atomvåben, men så kommer til at have atomvåben, hvis den vestlige politik fortsætter. Lande som Brasilien, lande som Indonesien, lande som... Altså der er mange utroligt folkerige lande rundt omkring, som kommer i spil. Så får vi en multipolær verdensorden, hvor Vesten, hvor USA kommer til at indgå, hvor europæiske lande kommer til at indgå. Om vi så Europa vælger, at det skal være, vi skal gøre det i fællesskab i form af EU, eller vi gør det hver for sig, det må man jo se, hvordan det hele spiller ud. Og så er der ikke de ting, vi ikke kan løse sammen. Der er så meget, vi skal have lavet, men der er også så enorme muligheder for at lave det. Altså, vi har teknologi, vi har en indsigt i dag, som gør, at vi ikke bare kan brødføde 8 milliarder mennesker, vi kunne brødføde 50 milliarder mennesker, hvis det var det, vi havde lyst til. Og det er, kan vi komme derhen? Svaret er, vi skal derhen. Vejen dertil? Jamen, vi havde netop i weekenden, den 7. og 8. december, en fantastisk konference, som viser, at den form for dialog faktisk er mulig. Og det, der var specielt ved den konference, vi havde, var, at vi formåede, udover folk fra Schiller-instituttet i Vesten, kan man sige, også af repræsentanter fra Rusland, fra Kina, fra det globale flertal. Der var en meget smuk og meget vigtig faktisk dialog direkte mellem Helga Sepp-LaRouche og Pandor, den tidligere udenrigsminister i Sydafrika. Hende, der personligt var, hvad kan vi sige, den person, der rejste sagen om et folkedrab over for Gaza imod Israel ved den internationale domstol. Og hun er dem, der har fulgt med i politik, vil vide, at hun også har været ekstremt bramfri i at påtale USA's manglende respekt for national suverænitet. Så der var en lang række folk, både fra Vesten, fra det globale syd, folk, som er klar over nødvendigheden af det her skifte, som gør, at på alle de her områder, altså man skal simpelthen gå ind, og dem, der ikke har set konferencen, og se den, vælge et af panelerne, se det, så en anden aften, man har brug for lidt opmuntring, se næste panel, fordi det er helt enestående. Og som også er et tegn på, at hvor det i lang tid lykkedes for det britiske imperium med deres venner og vasaler, inklusive i USA, efterretningsapparat og så videre, at negligere, at holde LaRouche-folkene nede, så at sige. Sørge for, at LaRouches idéer og LaRouche-folkenes idéer ikke blev gjort offentligt tilgængelige. Ikke var noget, der var tilbage. At de her alternativer til det her mareridt, som de selv påførte verden, ikke skulle blive hørt. At det faktisk ikke længere fungerer. At ting som oaseplanen for Mellemøsten, ting som en Transaqua-plan i Afrika, de her kæmpe Engan-dæmningen i Afrika, som vil give 50 gigawatt elektricitet.
alle de her fantastiske projekter, som ikke har kunne komme i spil, fordi man ikke har ville tillade, at den slags blev diskuteret. Jamen, lige nu så er Schiller-instituttet og kredsen omkring Schiller-instituttet et forum, hvor alt det her pludselig kommer i spil, og hvor folk kan sidde og lytte med og blive inspireret og få idéer. Og hvor der pludselig er et slags, og i høj grad en inspirationskilde også for, hvad er det nu, hvad skal BRICS gøre, hvad er det for en proces, BRICS skal gøre, hvad er det, de skal gøre? Jamen, det er diskussionen, og vi er i den grad en medspiller i det. Det vi så kæmper for og håber på, det er, at det her bliver en proces, hvor vi har USA og Vesten med. Vi er repræsenteret i USA. Det er skæbnens ironi, at de fremste repræsentanter for, hvad er det for et alternativ, verden har til det her mareridt, som USA har påført verden. Det er ikke fordi, det er idéerne kommer fra USA. Mange af dem er født i London og andre steder. Men det her mareridt, vi har set nu sidst med, hvad der foregår i Syrien, ville ikke være sket, hvis ikke det var fordi USA's muskler ville blive brugt til at gennemføre det. Hvis det bare havde været nogle gale folk i The House of Lords i Storbritannien og andre og i The Economist og så videre, som havde de her idéer, ville det ikke betyde, så ville det ikke have kunne effektiveres. Hvis det bare havde været en gal Netanyahu med nogle zionister og rabiate jøder dernede, det ville ikke betyde noget. Det er igen fordi, at man har kunne bruge USA's militære muskler, USA's økonomiske magt, til at gå ud og skabe død og ødelæggelse i verden. Det er derfor, vi har set det. Så det er skæbnens ironi, at en bevægelse, som faktisk har sit udspring der, i ondskabens imperium, tror jeg faktisk, man vil tage i historien, vil USA nok få det øgenavn. Det var på den tid, hvor USA blev kaldt ondskabens imperium. Der er faktisk alternativer. Og vi kan håbe, at vi kan vende tingene i USA. Hvad enten vi kan det eller ej, skal vi sørge for i resten af verden, at de her idéer bliver implementeret. De her idéer bærer frugt. De her idéer bliver realiseret. Og det her er ikke noget, som, altså igen, som er hvad kan man sige, bare fantasifulde drømmerier. Det her er ved at blive realiseret i BRICS-regi. Det kommer ikke til at være uden sværslag. Man kommer til at kaste alt ind for at sabotere det. Altså ligesom vi netop har set i Syrien, og man kommer til at forsøge at lave kup i Brasilien, og man kommer til at... vi er slet ikke færdige med det her. Det her er men man kan se, at der er en helt klar opbakning fra størstedelen af jordens befolkning. Både i det globale flertal, men faktisk også, hvis de blev spurgt her i Vesten, befolkningen, for at vi skal have noget andet. Og så er det så det store spørgsmål, ikke? Altså igen, lige nu kan man jo godt blive rimelig frustreret. Vi ser, hvad der fortsat. Folkedrab i Gaza. Hvad nu? Jamen, Netanyahu har vundet en kæmpe sejr. Han var presset på grund af, at man ikke kunne vinde i Libanon. Lige nu er Netanyahu ikke en pressemand. Lige nu er han jo sejrsherre. Lige nu har vi set, at Israel har kunnet rulle tanksene fortsat ind, tage hele Golanhøjderne, som ellers har været noget, hvor de kun har haft besat en del. Der er jo ingen grænser for, hvad de kan slippe afsted med, og hvad de kan gøre, og hvem skal stoppe Israel? Hvem skal stoppe Netanyahu netop nu? Og det samme med Erdogan. Det osmanniske rige er ved at genopstå. Man har alle disse fantasier. Men virkeligheden er, som jeg tror, vi kommer til at se. Det kan godt være, at Netanyahu mener, at han har vundet netop nu, men Israel har tabt. Man er inde på en kurs, som kommer til at garantere Israels ødelæggelse, hvis ikke det stopper. Man kommer til at skabe sig endnu flere fjender rundt omkring. Det samme med Vesten. Resten af verden har set, hvad det vestlige lederskab egentlig er for noget.
De ved godt, at det ikke er lyset. De ved godt, at det ikke er frihedens tempel. De ved godt, at det ikke er et skinnende håb. De ved, at sådan er det ikke mere. Det kan være, at det var det engang. Men nu har man noget andet. Man har BRICS. Man har et alternativ. Man ser nogle helt andre muligheder. Man har et Asien, som er i forrygende udvikling. Så er spørgsmålet så, men det kan godt være, at det er i gang, men hvor meget mere skal ødelægges? Hvor mange flere skal dø, før vi får det her bygget op? Og der må det tavse flertal, som findes her i Danmark, som findes i Tyskland, som findes i Frankrig, som findes i USA, de må på banen. Og i USA, der er en hel masse folk, som stemte på Trump, fordi de sagde, at vi skal i hvert fald have noget andet. Folk, som under normale omstændigheder ikke vil stemme på Trump. Okay? Fordi de ved, noget andet skal til. De kommer ikke til at få det bare ved at have stemt på Trump. Folk her kommer ikke til at få det bare ved, at vi får en ny regering. Der skal mere til. Det tavse flertal må vise, at de faktisk godt kan tale. At de faktisk godt kan ytre sig. Og de ikke bare kan sige et eller andet, men at de også kan sige noget fornuftigt. At de har tænkt sig om, at de studerer de her ting, at de vil have en fremtid for sig selv og deres børn og børnebørn, og at nu begynder de at gøre noget. Og heldigvis for alle dem findes der folk som Schiller-instituttet, som har evnerne, men også har modet til at sige det, der skal siges. Det er dejligt, men vi skal bare have langt flere med, hvis det her skal lykkes. Så gå med i kampagnen. Skab historie. Og igen, for dem, der ikke har gjort det, så en god begyndelse ved at se på vores konference her den 7. og 8. december, fordi der er rigtig meget mod og inspiration at hente. Ja? Ja, du kom lidt ind på det. Jeg er nødt til bare at tage den op, fordi alle har set billeder fra de her fængsler i Syrien, og hvad vil du sige til det? Fordi det er ikke sådan, at det er en dilemma, fordi det er ikke sådan, at Assad var en humanitær humanist på den måde. Så hvordan vil du sige til dem, men også, jeg tænker også på, at efter drabet af Gaddafi, som heller ikke var, ikke var humanist på den måde, og Lyndon LaRouche kom ud og sagde, at det næste mål ville være Syrien, men i baggrunden Rusland og Kina. Men hvordan vil du adressere det her? At det at erstatte noget, der er dårligt, med noget, der er endnu værre, er ikke fremskridt. De folk, der står bag dette regimeskifte, de gør det med åbne øjne. De ved godt, at det, der kommer efter, ikke er kønt, og de er ligeglade. Fordi det her går ud på fra deres side, det er at skabe død og ødelæggelse. Det er kaos. De vil ikke have en stærk syrisk stat. De vil ikke have en stat, hvor folk har det godt. De vil have kaos. Det er hele politikken. Og hvor god de er til at lave den politik, kan man jo se på, hvordan Libyen ser ud i dag, eller nogle af de andre steder, man har været. Ukraine. Se på Ukraine. Se, hvor fantastisk det har været for Ukraine at være vestens kæledække. Altså bare som et eksempel. Hvor meget død og ødelæggelse det har spredt i Ukraine. Syrien, det er jo en lang historie. Altså, for dem, der ved det. Altså, Assad blev jo
Han var jo egentlig en øjenlæge i London, som var glad for, at han ikke skulle have noget at gøre med de brutale realiteter, der herskede i hans hjemland. Hans far var kendt for at være en meget hårdhændet diktator i Syrien, men som også sikrede ro og orden og visse ting og sager. Da så Bashar al-Assad kom ind, altså hans storebror, som var udset til at skulle tage over, døde i en trafikulykke, og så fik han så besked, du må komme til Damaskus, du skal overtage det her, fordi det er ligesom, så kan du være samlingspunktet, ellers så kan det hele falde fra hinanden. Så har han jo så forsøgt, da han kom, at reformere visse ting og så videre, og allerede dengang var der jeg tror det var omkring år 2000 eller sådan noget, dyb korruption og alt muligt, og, som der er i mange af sådan nogle regimer. Sandsynligvis også fangekælder og alt det her, fordi det er sådan, man holder på magten. Han forsøgte dengang at lave nogle reformer og gøre op med nogle ting, og det han stødte hovedet mod en mur og fik at vide, at det går altså ikke, fordi det er det, som vi lever af, altså vi værende ikke den syriske stat, men magtapparatet rundt om ham. Og så har tingene kørt videre, mere eller mindre. Når så du kommer i krig, når du kommer under angreb, altså hvis du spørger, hvordan var situationen inden 2011 og efter 2011, så svarer jeg selvfølgelig, at det blev meget værre. Når Vesten siger, at vi vil gå ind og fjerne regimet, vi vil gå ind og gøre det, så bliver det jo en kamp om, alle knib gælder for at beholde magten. Så det blev ikke bedre af det blev værre. Når man samtidig også strammer de økonomiske skruer, så bliver det værre og værre for hele befolkningen, med potentiale, det er jo det, der er ideen, at der kommer flere utilfredse folk, og flere utilfredse folk betyder jo også, at hvis du skal styre det med hård hånd, flere folk, du skal skaffe af vejen. Så man har ligesom skabt en politik, som medførte, at det blev langt værre, at det blev mere korrupt, det blev langt flere politiske fanger og alt det her. Og i Vesten havde man det fint med det. Eller Vesten, hvad skal jeg sige. Men dem, der vil have regimeskifte, for jo værre det bliver, jo bedre er det. Fordi målet er ikke, at befolkningen i Syrien skal have det godt. Målet er at få fjernet det her regime, så at sige. Så der bare er kaos og ødelæggelse. Så jeg vil sige, og personligt, altså hvis du, altså man kan, for dem, det vil der være mange, der går ind i, jamen hvordan kunne det her ske? Har Assad spillet sine kort godt? Svaret er, nej. Har han gjort, hvad der var bedst for det syriske folk? Han har været en amatør. Okay? Specielt det her, altså en af grundene til, at det hele faldt sammen som et korthus, det var, at Assad havde i en desperat forsøg på at blive mindre isoleret i den arabiske verden, var han gået rundt og snakket med Saudi-Arabien og Katar og Emiraterne osv. Og så havde de sagt, jamen du kan godt få lidt støtte fra os, men så skal du distancere dig fra Iran og fra Rusland. Allerede efter krigen, ligesom i 2018-2019, hvor man ligesom vandt borgerkrigen, kan man sige. Man kan diskutere, om det var en borgerkrig, fordi dem på den anden side var ikke primært syrere. Det var folk, som kom fra Dagestan, Tjetjenien, Libyen, fra hele verden, for at lave det her muslimske kalifat, eller hvad man nu havde tænkt sig. Ikke? Så det var egentlig ikke syrere, der var de fleste af de der kæmper, men der var også syrere iblandt. Men i hvert fald, da det så sluttede, så kom Rusland faktisk ind og sagde, ved du hvad, vi vandt, men det havde en pris. Så nu må du reorganisere hele her. Du skal bygge en rigtig her, ikke en korrupt her, som du har nu. En rigtig her, med rigtige principper. Og man sagde til mig, og ved du hvad, du skal have en fungerende økonomi. Og det kan ikke være en fungerende økonomi, der er afhængig af den vestlige verden. Vi er villige til at lave investeringer. Vi er villige til at lave Syrien til et turistområde for Rusland.
vi giver dig kreditter, vi vil være med til at opbygge en fungerende økonomi i Syrien, så der er en fremtid. Og Assad sagde nej. Det ville han ikke, for det krævede, at han skulle tage et opgør med noget, han ikke ville tage et opgør med, og lave nogle alliancer med noget, han ikke ville lave en alliancer med. Det samme med Iran, han kom også med forskellige forslag, og han sagde nej. Så man kan sige, at Assad bragte det lidt på sig selv. Det, jeg har det dårligt med, det er, at hvis man er en leder for et land, som Assad, der spiller den rolle, som han har spillet, han kan nu flygte til Moskva. Han kan bygge en øjenlægeklinik. Han kan have en eller anden Assad Foundation og forskellige ting. Han kan gå videre med sit liv. Hans kone kan få behandling for sin kræftsygdom. Okay? Problemet er, at der er så alle de her millioner og millioner af mennesker i Syrien, som i forvejen har haft en lidelseshistorie, som nu mister alt. Vi kommer også, tror jeg, til at se, altså alle snakker jo om, nu kan flygtningene komme hjem til Syrien. Det er alt den samme historie, vi hører hver gang. Okay? Folk kommer ikke til at tage hjem til Syrien, for der er ikke noget at tage hjem til. Det er ikke så stort et problem for Danmark, for mange af de syrere, der er her, de gør faktisk et godt stykke arbejde. De er integreret nu i den danske. Nu har de været her i mange år. Deres børn går i skole, de er blevet en del af det danske samfund. Det er fint for os. Altså, der er rigtig mange arbejdsgivere, som kan fortælle rigtig mange gode ting om, hvad det betød, at de fik den her ekstra arbejdskraft. Og børnene, de vokser op i Danmark, og de vil have mere til fælles med Danmark, end de vil med, hvad der foregår i Syrien. Så kan de tage når tingene bliver lidt bedre i Syrien, så kan de forhåbentlig tage på ferie til Syrien osv. Det er den ene side af sagen. Det andet er, hvad sker der med den befolkning, der er i Syrien nu? Både den, der er i Syrien, så har man også, jeg har hørt tal på op til 5 millioner syriske flygtninge i Tyrkiet. Altså langt de fleste flygtninge er jo altid i nærområdet. Nu er der nogle af dem, altså det ser jo godt ud på billederne, der er kø på grænsen til Syrien for at komme hjem, og de kommer med madrasser på ryggen osv. Jeg vil bare lige sige, at de billeder, vi har set, er ikke 5 millioner flygtninge, der vender hjem. Bare du har 10.000, så ser det ud som en folkestorm, okay? En af de store årsagerne til, at Erdogan også har været meget engageret i det her, er, at der er en dyb konsensus, der ikke alle i Tyrkiet er for Erdogan, alle i Tyrkiet er for, at man skal gøre noget ved de her 5 millioner flygtninge. De fylder meget i økonomien, de fylder meget i hverdagen, i mange steder i Tyrkiet. Så der vil være mange, der siger, at nu skal de bare hjem, og der vil være et pres for, at de kommer hjem. Jeg tror, hvad vi vil se, er der rigtig mange i Syrien, som kommer til at flygte. Specielt når det først finder ud af, at du kan ikke. Altså Syrien er sådan et kludetæppe af forskellige religioner og trossamfund og så videre. Det er sådan det er sådan noget, som britterne siger, skal ødelægges for enhver pris. Altså lidt ligesom Bosnien var. Balkan, altså sådan et sted, hvor du kan leve muslimer, jøder, kristne og så videre, lever side om side og lever i et fælles samfund og har venskaber på kryds og tværs, og det er slet ikke noget problem. Det kommer man til at smadre. Og man kan diskutere, om det lige tager 1 dag, det tager 1 uge, det tager 1 måned, men de her folk, det her HTS er af en natur, hvor en ting er, at de af princip godt kan lide måske at brænde kristne kirker ned og så videre. En helt anden ting er, at deres lige nu, indtil nu, så er de blevet betalt fra udlandet. Altså, hvor at en general i den syriske hær fik $40 om måneden, og en soldat fik $7 om måneden, så hvis du har haft en høj post i HTS, så fik du $1,500 om måneden. Okay? Eller mere. De var godt betalte. Hvor kom de penge fra? Sandsynligvis fra USA. Eller fra Katar, eller fra nogle af alle de her hjælpere, man har til at finansiere den slags. Når de penge ikke kommer mere, hvor skal de så få penge fra? I et land, der i forvejen er økonomisk udplyndret.
Men det gør man ved at pansætte landet. Man sælger ud af landets rigdomme, man sælger det hen, og Bloomberg kommer med en delegation, og så får de lov til at købe det hele for en slægt, ligesom vi også har set det i Ukraine for eksempel. Ikke? Og så kommer de til at lave sådan nogle shakedowns. Så kommer de til at gå ind i de rige nabolag, og så de huse, hvor folk er flygtet, så kommer man til at plyndre dem. De huse, hvor folk ikke er flygtet, så kommer man til at sige, jamen, vi har brug for penge. Skal vi dræbe din og voldtage din kone, dræbe dine børn, eller vil du hellere betale os? Altså, der er ingen grænser for, hvor galt det kan gå. Der er ikke noget politi. Der er ikke nogen her til at beskytte dig mere. Og det er jo det, der man kan sige om et regime, som for eksempel Assad-regimet var. Ikke? Der er en brutalitet, der er politiske fanger, der er alt det her. Men for resten af samfundet var der relativt så lov og orden inden for visse rammer. Når du har offentlige ansatte, som får en så lav løn, så er der korruption. Skal du betale ekstra penge osv. osv. Så det er ikke, korruption er altid frygteligt. Okay? Men i forhold til det, du har nu, er det en helt anden verden. Så vi kommer til at se en hel masse folk flygte fra Syrien. De kommer jo til at flygte i høj grad til nærområderne, så dem, der kan, flygte længere væk. Det sætter endnu mere pres på det hele. Der er i forvejen en forventning i Tyrkiet og andre steder om, nu skal flygtninge hjem. Så alt det kommer til at sende et flygtningepres i gang mod frem for alt Europa. Mod USA, hvis man kan komme til USA. Der kommer til at være et brain drain. Man kommer til at sige, som der også var tidligere, ikke? Hvad har vi af ingeniører? Hvad har vi af læger? Hvad har vi af sygeplejersker? Dem vil vi gerne have. Alt andet, det gider vi ikke. Og det her kommer yderligere til at belaste en region, der i forvejen har en masse af det her i forvejen. Så vi kommer til at se flere flygtninge som et resultat af det her. Jeg vil bare lige nævne, oven i det har vi så Ukraine. Og nu er vinteren godt i gang i Ukraine. Det er under frysepunktet. Energiforsyningen er blevet slået ud. Det er nu klart, man har tabt. Hvis du ikke har noget el, du ikke har noget varme, staten falder fra hinanden, på et eller andet tidspunkt kan vi godt se, at en masse folk siger, nu kan vi ikke længere være her. At folk i Kiev for eksempel siger, det er et spørgsmål om tid, før russerne kommer til at tage Kiev. Der er ikke nogen fremtidsudsigter for mig her. Jeg går. Så der er en alvorlig fare for, at vi får en flygtningestrøm fra Ukraine også. Enten direkte nu, eller senere, alt efter hvad der kommer til at ske. Altså igen, hvis ikke Vesten opfører sig voksent og finder en løsning på det her, hvis ikke man er villig til at lytte til folk som Orbán, som faktisk er i en position til at kunne formidle en dialog, så kommer det her jo ikke til at stoppe. Det kan godt være, at Ukraine taber i Donbass, men hvis ikke man får en fred, så siger russerne, så må vi vise det her alvor. Så må man gå ind og gå over på den anden side af Dnepr-floden. Så må man måske tage Kiev, så må man måske tage Odessa, så må man måske gå videre. Fordi for Rusland kan det her kun stoppe, ikke som en frossen konflikt. Det er ikke nogen acceptabel løsning. Det kan kun stoppe med en garanti for, at det her ikke kommer til at gentage sig om 5 år eller 10 år. Og hvis det indebærer, at man midlertidigt er tvunget til at indtage hele Ukraine, så kommer man til at indtage hele Ukraine. Det tror jeg. Ikke fordi man har et ønske om det, og slet ikke fordi, at når man så har brugt et par år på at indtage hele Ukraine og brugt enorme ressourcer på det, så siger man, men det var bare lige en lille appetitvækker, nu tager vi Polen og resten af Europa. Det er totalt gagag. Altså det kan de ikke. De har ikke styrkerne til det. De har ikke det. Glem det, okay? Det er et fatamorgana, det er et propaganda, man forsøger at skabe i Vesten. Men tilbage står, at man her i Vesteuropa frem for alt, for det er os, der kommer til at få flygtningene fra Ukraine. De flygtninge, som ikke bare har penge nok til at kunne købe hvad som helst, og dem vil der jo være en del af. De skal nok tage til Canada. De tager til Canada i USA rundt omkring, eller tager til Dubai, eller tager til whatever, ikke? Der er jo folk, der har mange penge. Ukraine er det mest korrupte land, vi havde i Europa, og det er ikke blevet mindre siden krigen startede.
Så der er rigtig mange penge i omløb. Men så har du så en befolkning, som, hvad så med dem? Og de kommer til at oversvømme Europa på en eller anden måde. Så det her burde man jo også forholde sig til. Altså det værste af det hele er, som man ser fra den danske regerings side, hvis vi nu tager det der er lidt tættere på os. Man forholder sig ikke til virkeligheden. Der må jo være folk i Udenrigsministeriet, der har en... Jeg ved godt, vi ikke kan lide at snakke om det her, men hvis nu det her sker, hvad gør vi så? Men der er jo ingen, der snakker om det. Det er ikke en del af diskussionen. Der er ingen diskussion om, måske ville det være en god idé, hvis vi fik en fred i Ukraine, så folk, der kommer fra Ukraine, faktisk har en mulighed for at vokse op i Ukraine og have en fremtid i Ukraine. Diskussionen findes ikke engang, og hvis du siger, at vi skal have fred, så er du en forræder. Så jo, altså igen, det er den her snak, evindelige snak om pest eller kolera. Ikke? Hvad er bedst? Diktatur under et Assad-regime, som er korrupt og som er presset, og hvor økonomien ligger i ruiner, eller et HTS-ledet Syrien i fortsat krig, altså fordi nu har vi jo pludselig, vi har kurderne, vi har tyrkerne, vi har HTS. HTS lyder så fint, men HTS er ikke en ting, det er 100 forskellige militsgrupper, som alle mulige, som slås mod hinanden og har forskellige meninger, og det er et stort mareridt. Så hvad vælger du? Det eller det? Og som altid har været vores princip i Schiller-instituttet, altid har været Lyndon LaRouches, han har sagt igen og igen, hvis du har valget mellem to dårlige muligheder, pest eller kolera, hvad vælger du? Hvad vælger du? Du skal træffe en beslutning nu. Så er svaret ingen af de to. Ja, men kan du ikke se? Så er der noget galt. Vi har defineret problemet forkert, hvis alt, hvad vi kan komme op med, det er enten at dø i Assads fangekælder, eller dø i dræbt af en HTS-mand, som har lyst til at skære halsen over på dig for at tage dine sneakers. Okay? Hvis det er dit valg, så tænker du forkert på det her problem. Du er tvunget til at inddrage nogle andre ting, som gør, at der er en anden løsning. Altså det samme, og det, igen, det er det samme, hvorfor snakker vi om en oasisplan for Mellemøsten? Hvorfor snakker vi om, at vi har et folkedrab, vi har de her sionister i Israel, som laver et folkedrab på palæstinenserne, som det er jo frygteligt, det skal stoppes. Ja, og hvad så? Svaret er, jamen vi skal ikke have en sionistisk stat, hvis eneste formål er at dræbe palæstinenserne, eller det modsatte. Vi skal have en økonomisk udvikling, som gør, at alle de mennesker, der er der, kan have et liv, og hvor at der er en fremtid for dem, hvor der er perspektiver, hvor de går hen og tager en uddannelse, fordi hvis de tager en uddannelse, så kan de måske blive ingeniør og være med til at opbygge kæmpe, store, fascinerende projekter, som gør, at ørkenen bliver til frugtbart land, fordi vi laver vandprojekter, eller du kan blive en læge, som kan lave ny, revolutionerende teknikker til at redde menneskeliv, eller whatever. Okay? Og at man har en idé om, at vi, som befinder os her i Gaza, eller i Hebron, eller i Jerusalem, vi er eksemplet på, at menneskeheden kan gøre alt. Vi kan gå fra håbløshed og manglende fremtid til at være det fremste eksempel på, hvad menneskeheden kan overkomme og kan komme igennem og kan skabe, når vi beslutter os for ikke at vælge mellem pest og kolera, men vælge noget bedre.